Morgens og velkommen til Mindplex. Det kan vi godt lide. Måske der falder nogen ned fra træet nu. Jeg er ikke så god til at... Jeg kunne ikke holde fast. Du skulle bare lige have gjort det lidt tidligere, ikke også? Nå, skal vi ikke... Hvad skal vi spille? Dragons, ikke også? Okay. Dragons, ikke også? Okay. Bare sådan... Ja, og jeg skal ikke joine ind, der er fuld, fordi det er kun mig, der kan det. Det kan du ikke. Normalt, når jeg joiner ind, så joiner jeg altid dem, der er fulde. Fordi jeg har ultra, og så smider den bare ind. Jeg hænder også dig! Ja, jeg skal bare lige have min karakter valgt. Herover, ligesom jeg har valgt den der karakter, ikke også? Hey, og prøv at se, der står... Kan jeg kun være den der? Jamen, du kan købe den der for 2.000 gems. Jamen, nu er jeg coward. Men den kan man købe for 2.000 gems. Jeg fik den bare sådan næsten gratis, bare for 150 kroner. For 150 kroner. Det er ligesom, da jeg sad og spillede kort i går. Da du sad og spillede koner i går. Nej, i forgårs om aftenen, ikke? Ja. Fordi vi spillede fisk, så sagde jeg til min søster. Fisk? Hey, må jeg få alle dine damer? Fordi det hedder jo gamer. Ja, jeg ved det godt. Vi starter! Du ved godt, hvad Dragons går ud på, ikke også? Du har set min video med, ikke også? Okay. Nej, det har jeg ikke. Jeg ser ikke din video. Hvorfor ser du ikke min video? Jeg kan godt lide at se min video. Jeg skulle lige sige, at jeg godt lide at se min video. Så ser du ikke min video, og jeg kunne godt lide at se det. Ah, okay. Jeg kan måske ikke lide at se min egen video. Det er fucking... Nej, det er jo lidt kedeligt. Men hvorfor ser du ikke min... Douchebag. Hvorfor ser du ikke min douchebag? Okay. Jeg banker min mikrofon ned til at sætte og skriver en masse lort i chatten. Nå, nej, det var ikke dig, det var. Nej, jeg står i et hus. Og så står jeg med en emerald i min hånd. Jeg står oven på et hus lige nu. Ah, og nu gør jeg ikke mere. Åh, jeg kan godt se. Ah, og nu gør jeg ikke mere. Nå. Hvorfor har du guldrustning på? Det smider. Fordi at jeg har den der special ultraklasse. Ultra. Se, hvordan er du blevet ultra? Jeg har købt det! Nå! Ja! Fuck, du var angry! Elden! Ja. Jeg troede ikke, det er godt. Hvis du lige se, hvor meget jeg flyede, det er ikke også. Det var bare til at fly hacks. Jeg flyede. Jeg flyede. Det lækker. Det lyder fedt. Der er det for mange mennesker. Nå, jeg kaster sådan en emerald over på dig. Ved du godt, hvad emeralden gør? Den tiltrækker drager. Fuck, hvor juicy. Juicy. Yeah. Ja. Det var bare den måde, du sagde det på. Og det var faktisk mest den anden, jeg gerne ville dræbe. Den der drage, den kastede mig lige op i resterne af det der tårn. Så nu står jeg heroppe. Uden der er nogen heroppe. Er du død, eller? Nej. Jeg står oven på toppen af et hus. Eller det der engang var et hus. Taget af det. Resterne. Ah! Og nu... Og der faldt jeg ned. Men jeg døde ikke. Ah! Jeg tror du ikke, det var. Yeah. Jeg er heroppe. Jamen, jeg har vundet det mange gange. Ah! Der står en masse mennesker her, jeg overvejer at sætte en emeral. Jeg døde. Jeg siger, der står en masse mennesker, så kigger jeg bag mig, så står der ikke flere mennesker. Nå. Ej. Ah! Åh, det var tæt på, jeg faldt ud over, mand. Nede, mand. Nu må jeg smadre dig. Smadre dig. Fordi ja, hvis du siger, at du smadrer mig, så kommer dragen og smadrer dig. Ja, det har den i hvert fald lige gjort. Ah! Nå! Åh, det var tæt på! Fuck! Ej, jeg så det. Fuck, det var tæt på, mand! Øj, mand! Nå, det var fandme tæt på. Øj, nej! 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 Er du død? Fuck, der er egentlig mange levende. Nej, okay. Det er Division. Der vandt. Jeg kunne have fucking vundet, mand! Ja. Men nej, men det kunne jeg faktisk ikke. Men fik du nogen gems for det der? Ja, man får stadig gems. Jeg fik 21 gems. For helvede. Hey, vil du ikke med... skal vi ikke gå over til huset? Der er sådan et hus over i hjørnet af øen. Altså her, eller... På den her ø? Ja, på den her ø. Der er sådan et hus. Hvis du kigger rundt, så er der sådan et hus. Jeg står herovre.
Det burde ikke være så svært at se. Det er sådan et kæmpe stort hus. Nå, der. Hvor ved nogle træer. Kommer nu. Åh, er du der i? Ja, du er der i? Ja. Jeg zoomer på dig, jeg zoomer. Det er så sjovt, fordi jeg zoomede på dit ansigt, og så kunne du bare løbe det direkte igennem mig. Jeg kommer til. Ja, så bare sjovt, fordi jeg zoomede samtidig. Jeg zoombrudet. Åh, man kan gå herom. Jeg får det aldrig tænkt på. Hey, skal jeg vise dig noget sjovt? Hvad laver du? Og så ind i det her vand her. Hvor fanden er du henne? Jeg hoppede ned ud af vandfaldet. Nå. Stod du? Nej. Nej, du dør. Vi starter. Vi må hellere komme op igen. Nej, det er lige meget. Nej, okay, jeg missede den der. Og så respawnede jeg. Og så startede vi. Lige da jeg respawnede, så starter vi. Jeg faldt ned, mens du respawnede. Åh, det er den her med båden. Den er her dårlig til. Nå, så du har spillet det før? Nej, jeg kunne se, at det er en anden spil det. Så var det noget, du her er dårlig til den? Fordi det er bare. Nej, det er jeg bare. Ja. Vi også laver vi det her sådan til sådan en serie, eller? Ja, nej, men jeg lægger det bare op som en Mindplex minigames-serie. Nå, okay. Mindplex episode, et eller andet. Ej, det gjorde jeg bare ikke! Det er fordi jeg optifine, så er glas der normalt fuldstændig gennemsigtigt. Og så troede jeg, der var glas der, og det var der ikke. Men der var vand. Fordi glas der normalt er fuldstændig gennemsigtigt, på når jeg har optifine, og så spæk samtidig. Ja. Optifine. Det hedder det. Det hedder optifine, ikke? Si. Optifine. Det lyder som om, du sagde opsi. Opsi. Opsifejn! Kom her, jeg tisser på dig! Kigger du på mig, eller? Altså, på hvor god jeg er? Nej, jeg skal lige finde dig. Hvor er du henne? Giv mig meget nede under båden. Nede under båden? Nå. Altså hernede? Du må være hernede. Jeg er her. Her hvor? Du er oppe igen. Der er mange mennesker! Nå, jeg så det! Hvad er det her? Jeg gider ikke spille mere. Åh, okay, rage det lige. Fuck. Jeg blev nakket. Så sidder vi bare. Prøv at se, hvor meget hvor lidt af skibet er tilbage. Og så står der bare 3 år. Hvad kan ham der i jernudstyret gøre? Han kan skyde. Så han kan bare dræbe dem. Han har en bue. Ej, han kan så ikke lige dræbe den til rimelig lang tid. Men ja, han kan få dem til at flyve væk. Ah. Så det tager jo rimelig lang tid. Så hvis han rammer dem, så flyver de væk. Mm. Ha! De dør! Nej! Ej vel! Han bliver okay. Trolden, han skal tabe. Han skal tabe! Ja, yeah, han tabte. Ja. Yeah. Fire X. Vi har en vinder, som står og kigger ned på sin økse. TG 3007. Men han står og kigger ned på sin økse. Mm. Jeg vælger bare det samme som før. Jeg har ikke andet. Ja, men den har automatisk valgt den første. Nå. Det er derfor, jeg hele tiden altid går over og vælger min karakter hver gang. Det er fordi, den ikke gemmer. Jamen, så køb det. Mm-mm. Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke gider. Ja. Nej, jeg er lige gang med at bruge makro på døren. Så. Flyt dig! Lige nu bruger jeg makro på dig. Hvad fanden er det? Det er sådan noget, hvor man spamklikker meget hurtigt. Nu bruger jeg makro på faklen. Der kommer mange partikler ud af den. Partikler? Nej, for helvede. Tobias, vil du se noget? Vandfald! Tobias, prøv lige at se mig. Nå, jeg er lige hoppet ud over, så nu skal jeg se hvem helt vejen op igen. Jeg er en retard. Men jeg skal lige op for at se dig. Jeg kunne også bare hoppe ud over, så jeg respawnede, og så kom op på den måde, men nej. Jeg svømmer helt vejen op. Kom nu. Ja, i gang! Men prøv at kigge ned ad vandfaldet. Jeg er snart oppe. Hvorfor begynder han at svømme langsommere, når jeg når toppen? ja.
Du er rimelig meget retarded. Nå, okay, nu hopper jeg ned igen. Nej! Seks, fem, fire, tre, to, ja, en. Når man kigger ned i The Void, så kan man altid se sådan en hvid drage dernede. Ja, det er ja. Ja, det ved godt. Ved du overhovedet, hvad det betyder? At der er en drage dernede. Hvorfor fanden kan man ikke komme ned til den? Er det fordi, når man kommer langt ned i The Void, så æder den en, eller hvad? Nej, når man kommer langt ned, så respawner man bare. Nej, men jeg mener i Skyblock. Nå, i Skyblock? Så æder dragen en, eller hvad? Det ved jeg ikke. Altså... Tobias, du må ikke gå væk. Vi er venner. Vi er venner. Du kaster den. Au. Du fandt igennem det ene hul, der var. Ej, for helvede. Du har bare død. Åh ja, vær der lige ond. Ja. De raper mig. Jeg kan ikke lide det. Fuck, det var sygt, mand. Falder du bare igennem det ene hul, der ja. Nu står jeg inde i et hus. Ja, yeah, hey, prøv at se. Jeg er beskyttet. Står lige foran. Jeg er beskyttet mod alt fare. Selvom der mangler den ene væg og lidt af loftet. Kan du se døren? Ja, døren er lige her. Den åbner og lukker sig. Prøv at se, om jeg gør det. Det gør den ikke for mig. Nå. Det er jo der åbner den og lukker sig også. Tobias. Mikas. Jeg har noget andet, jeg faktisk måske godt vil spille med dig. Hvad er det? Altså noget vampyr noget. Det lyder ikke så spændende. Nej! Sådan noget, man enten en survivor eller en vampyr. Min dør forsvandt. Jeg vil ikke spille mere. Men vil du godt spille det på et tidspunkt? Nu spiller jeg lige, det her. Nu spiller vi det her. Men... Kæft, der ligger meget lort her, mand. Der ligger bare weed ud over det hele. Weed. Slet ikke Family Guy reference. Weed. Weed. Jeg er træt. Det er ikke. Selvom jeg næsten lige har stået op. Og jeg næsten lige minder lige før, da du ringede på min telefon. Der lå jeg faktisk i min seng, og så da jeg hørte, du ringede, så var jeg sådan, ej. Og så skulle jeg kravle hele vejen ned og stige fra min seng, og tage telefonen ud af laderen, og tage den op til mit øre, men jeg skulle faktisk også lige slide på den der slide to enter sin knap eller noget. Og der er et hul, jeg ikke skal hoppe ned i. Ah! Nej, vel, prøv at se! Ej! I'm stuck! Hvad sagde du, så står de bare kigger på dig? Nå, okay, nu må jeg lade det væk. Godt, så kan jeg gå. Nå, jeg vil lige være gå ud over der. Gå ud over? Næ. Jeg vil stå inde i mit hul. Nå, det må jeg ikke. Ikke mig, jeg er lige død. Jeg er i hvert fald ikke ham, der er lige død, det er. Jeg tror, det er Craftmaker. Jeg tror, det er ham, der er Craftmaker. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er. Jeg tror også, jeg slutter videoen nu, fordi det er bare chokolade. Chokolade? Så håber jeg, at denne video bliver slukket, men subscribe, hvis vi skal spise brød her til mamma. Fordi det med bacon er noget pis. Nej, for det med bacon og æg, det er noget nødvendigt shit. Brød her, det er shit. Og har du en YouTube-kanal, du gerne vil have link til? Eller nej, det har du ikke. Okay. Nej. Okay, jeg håber på den her lavery. Fuck, måske senere. Måske senere. Jeg kan godt lide at se lavery. Jeg håber på den her lavery. Nå, ja, men pis.